Jeg hedder Christian. Jeg har faktisk den anden vigtigste aldersam, hvis du siger det. Men ja, desværre min anden skikkelse, Rama, er desværre lidt vigtigere. Men jeg synes nu selv, at jeg er ret så sej. Altså, jeg har hørt, der er forskellige traditioner inden for det her kristne noget. Hvad går det ud på? Altså, jeg har 2 traditioner. Den første tradition er den lidt barnlige side af mig, hvor det er meget traditionelt, at jeg stjæler smør fra smørkålen og spiser det, fordi jeg synes, det smager ret godt. Og så kan jeg godt lide at drille piger, hvis de er i gang med at bade, så tager jeg deres tøj. Er det noget, du gør nu, eller er det noget, du har gjort dengang, du var yngre? Det var noget, jeg gjorde dengang, jeg var yngre. Det er sådan lidt mindre version, men jeg kan godt blive fristet. Er der andre traditioner? Ja, jeg har sådan en tradition, hvor jeg hjælper krigeren Arjuna. Han tror bare, at jeg er en karetfører, som fører ham rundt, men faktisk giver ham livslektioner på vejen. Har du så nogle former for sådan ridedyr, du er kendt for, eller sådan andet, man bør kende dig for? Personligt har jeg ikke nogen ridedyr, men min overmenneskelige skikkelse, Vishnu, har ikke. Det vil jeg ikke komme nærmere ind på. Jeg har faktisk en partner. Nej, vi er meget ideelle. Vi er perfekte. Hvad synes du sådan om krig og krigsførsel? Jeg elsker krig. Jeg synes, det er okay, fordi at man slår jo ikke deres Atman ihjel. Man slår ikke deres sjæl ihjel. Man slår bare deres ydre, gamle skikkelse. Men bryder mig ikke særlig meget om. Jeg holder mig mest væk fra dem. Men når deres Atman kommer op til mig, så synes jeg, det er okay. Så egentlig, altså, du har ikke så meget imod at dræbe mennesker igen, fordi de sådan bliver genfødt med den samme Atman? Nej.